krudt og kanoner fra fortid til nutid har samlet tilskuere i Odense i dag til arrangementet Military Display Day. Besøgende kunne gå en tur fra middelalderen forbi 2. verdenskrig og lige ind i nutiden og møde militært isenkram fra hver periode. Jeg prøver at holde svært her, Ditte. Prøv at mærke en gang. Okay, det var sgu gang, jeg troede. Det var da godt. H.C. Andersen Lufthavn ved Odense er normalt et fredeligt sted. Men i dag var hele flyvepladsen omdannet til et militært mekka. Fra middelaldervåben til den lidt mere moderne krigsførelse, Sarah Christoffersen og familien fik set det hele til Military Display Day. Det er Besættelsesmuseum Fyn, som står bag arrangementet. Det er tredje gang i træk, at de afholder det. Krig, køretøjer og krudt og kugler samler altid folk til. Både ja, flest mænd, men også kvinder og børn især. Men de militære udstillinger er altså ikke kun for drenge. Det er spændende at se, hvad det er for nogle ting, de bruger og sådan noget. Og når der lige pludselig kommer ting ned fra oven. Se, mor! Se! Ej, hold da op! Det flyver ned derfra. Er det nogen, der hopper? Så er det ekstra spændende. Kan du se? Spænding var der også hver halve time, hvor gæsterne kunne se forskellige opvisninger. Jeg har kørt nogle shows i løbet af dagen her, hvor det har været skud med kanoner fra 1700-tallet. Drabelige slag med sværd og skjold, og så lidt sabotageaktion også, hvor tyskerne patruljerer på skinnerne, og modstandsfolket springer skinnerne i luften. Vil du prøve ind og kigge på maskingeværet der? Prøv lige at tage sigte. Skal du tage fat? Ja. Så skal du kigge ud igennem sigtekuglen. Ja, ja. Sådan er det. Og så sidder jeg med den. Ja. De mange forskellige militære køretøjer på flyvepladsen var en succes. Det er lidt sejt, er det ikke det? Jo. Så kan man ligge der, hvis man var syg. Og måske endda en af dem var sej nok.